Hej alle sammen i dag. Vi har træning i skole. Jeg håber, vi kommer ikke til at lave træning. Jeg håber, der kommer til at række. Ikke? Jo. Ja, vi er udenfor lige nu. Vi skal have en bus og gå i skolen, som vi plejer. Ja, hvad siger du? Ja. Der blæser alt for meget. Kig op i himlen, der er helt rød. Der er helt over, ja. Men på pækken. Nå, han er lige bag os. Ja. Hvis bussen kommer, så løber den. Alt for meget. Guys, look, girl. Okay, der er de bare en sjov video. Det er ikke bare en rigtig video, som alle sammen de plejer at gøre. De laver bare sjov. Med idrætsdag. Ha. Haha, Lise, hvad siger du? Ingenting. Nå, ja. Der venter lige nu. Men jeg fryser ikke. Jeg synes, det er dejligt i dag. Men jeg håber, der kommer til at regne. Jeg håber, der kommer til at regne alle sammen. Nej. Ja. Prøv at se derovre. Hey, du er lige ved siden. Prøv at se. Over, at der kommer til at regne. Ja, det håber jeg. Jeg håber, der kommer til at regne, Nå, så vi kan ikke klare fordi træning. du gider ikke løbe. Ja, fordi jeg gider ikke løbe helt 5 kilometer. Er du sindssygt dig? 7 kilometer også. Jeg gider ikke så løbe for meget. 7 kilometer. Jeg gider ikke løbe alt for meget. Fordi når jeg løber for meget, så kommer jeg til at klore mig over det her. Og jeg hader det. kommer til at ryste sig. Jeg hader det. Det er lang tid, jeg ikke løber. Derfor jeg kommer til at klore sig over det hele. Oh my god, jeg er ikke glad for det. Men vi skal spise lækker mad i dag. Vi skal spise slåsej, og så hvad mere? Kage og pisesnegl, og så mere, og så noget frugt, gulerod, agurk, et eller andet, ja. Men jeg hader agurk. Men hvad så, når lige bag os? Du kan se ham, der sidder derovre. Ham, der kommer derovre. Ja. Han er vores lille. Nej. Det er min lillebror. Det er din storebror. Det er min storebror, og Ja. det der hendes. Jeg er hendes storesøster. Pejse. Er du skræmmer, eller hvad? Nå. Vi behøver gå lidt, fordi vi er ikke engang på vej. Vi vil gerne bare gå lidt mere.